Det koster 2 kroner plus saks. Det kan man ikke. Det er ikke så højt op. Kom så, Dan! En række fagforbund har lavet en aftale med Daka om en Han var lige nede at døbe. Han var lige nede at døbe. Hele overkrompen er helt våd, mand. SMS efter internet 19 og få et opkald om autohjælper efter emnet. Det koster kun at lægge SMS-tekst. Ekstra tur! Nej, det er den sidste, det her. Sidste, du springer nu. Hvad betaler du? 450. Tanja, det er så sejt, Classic og mandel. Toyota præsenterer prisen for at låne vores bil. Det er super fedt. Du tager den bare. Han var nede og døbe mig. Og så er vi også helt færdige med at diskutere, hvem der skal være klovn til Gustavs børnefødselsdag. Han er bare helt våd. For kun 85.995 kroner. Besøg vores Facebook-side, hvor du kan læse mere og vinde til. Lad os lige gå hen og se, hvor våd han er. Godt gået, Dan. Super godt. Pas på, kom træd tilbage. Dan, hvor lækkert. Det var godt, du lige fik sat hår. Det sidder stadig.